og ved, at julen er undervejs. Det er hygge. Det er hygge. Når man har leget hele dagen på sin kælk, og man kommer hjem med en forfrossen tud og får ristet brød og chokolademælk, imens dagen langsomt renner ud. Det er hygge. Ja, det er hygge. Når man er flere, der har det godt på samme tid, det samme sted, i ro og fred, så mærker man en lille smule lykke, bare et lille stykke. Når en fortravlet stresset uge er forbi, og man langt om længe kan lade uret stå og blive liggende i sengen og have fri, for der er ingenting man skal nå. Det er hygge. Åh, det er hygge. Og juleaften, når man mødes i en sang, og man fejrer jul i familiens skød. I det fjerne kan man høre bjælleklang, og julegrøden er god og sød. Det er hygge. Åh, det er hygge. Når man er fjerne,